spiser dig. Paula, må jeg høre, hvad er det for et dyr? Ja, det ved jeg sgu ikke. Så er det meget underligt. Det kan ikke være en gris. Det er en eller anden... Ja, det er sådan en, man laver flæskesteg af. Vildmarkshest. Vildmarkshest, ja. Har de egentlig patter? Ja. Hvis I ikke har... Mælken, jeg har brug for med noget væske. Hvis I ikke har patter, så er I horn. Så er det så bare med at få benene på nakken. Den har ikke horn, den der. Den ser meget venlig ud. Jeg har lyst til at gå og klappe den. Ja, du var det. Men så går den bare over. Ja, den her lort i foden. Nej, hvor er det ulækkert, det der. Og her... Du har over det hele, der. Og her står vores vildmarksguide. Ja, der har vi ham. Ja. Kongen. Ej, hvor er det ulækkert. Jeg ligger jo krok, jeg så det hele. Og her har vi ham. Tyren. Åh, Malle. Tyren, ja. Ja, Hansen.